Hurtigt. Er jeg på? Yes. Velkommen tilbage. Der er lige en mindre teknisk fejl. Min kameramand er i live. Yes. Og til det næste forsøg skal vi bruge tomat. Yes. Fordi jeg tænker, det er altså så meget godt ud, ikke? Det er jo meget fint, jo. Det er jo noget af det bedste. Det er jo bare kylling og æg, ikke? Og så her, tomat, ikke? Så skærer man lige ned her først, den anden, og den anden, den gider jeg heller ikke med. Nej, jeg håber ikke, jeg skærer mig selv lidt fedt. Yes, sådan her, det vil være kikset. Og så vil jeg gerne have nogle skiver. Så. Og igen, jeg er ikke mesterkok, så nogen sikkert tror det. Og jeg bruger det her slidte komfur i dag, fordi min stenovn den er til reparation. Der kommer en elektriker og kigger på den i morgen. Så skal den bare lige have 5 timer her i ovnen. Eller på apparatet, der er over ovnen. Jeg tror det er komfur. Ja, der har en emne her. Så suger den her røgen light. Så har man lidt mere heat oven. Det er rigtig godt at rydde op efter sig selv, hvordan man laver mad. Ellers så har man bare alt muligt der roder over det hele. Og det vil vi ikke have, fordi så bliver min far, så bliver min far sur. Så det skal vi ikke have noget af. Yes. Og til næst sidst skal vi lige have noget purløg. Hvor har vi saksen? Her. Og purløg, det klipper man meget grundigt. Man skal være meget fint. Ikke sådan nogle store purløg. Det skal bare lige være sådan oppe i toppen her. Ligesom bare lige får lidt her. Så ikke alt for meget. Så. Så faktisk meget godt. Perfekt. Sådan så det var også lidt grønt, det er pynt faktisk. Meget fint. Yes. Og så skal vi have, se hvad har vi her? Har noget peber her. Lidt peber på her. Peber er godt, fordi det er peber. Altså, der er ikke så meget det. Det er meget fint. Så. Peber er peber. Jeg har også nogle vitaminpiller, som ikke tror jeg vil være så godt på min æggekage. Jeg ved ikke, hvad det ligner en æggekage. Måske godt have brugt nogle flere æg, faktisk. Faktisk godt have brugt nogle flere æg. Put dem ovenpå. Nej. Jeg tænker faktisk også på, at jeg kunne lige proppe ekstra ovenpå. Så er jeg oppe hele 5 æg. Det er også fint nok. Det skal jo også mætte lidt. Det skal jo ikke være sådan en lav kage. Det skal være en høj, mægtig æggekage. Yes. Et æg til. Meget fint. Nej, ikke det igen. Det er ikke så godt. Så skal måske lige prøve lidt her på. Spices. Igen, vask op fingre. Grundigt. Der. Og så tager vi her. Fordeler det sidste æg. Den her, den skal ikke genbruge der for meget. Saksen, den er her. Og kylling, den er her. Laver altid sådan lidt på forhånd, så har jeg lidt til kylling. Men det rører hurtigt tilbage igen. Jeg kunne også bruge bacon i stedet for kylling.
Men det gider jeg ikke, fordi Det er usundt. det er ikke så sundt. Nej. Det er ikke særlig godt. Det er godt for leveren og tarmen og sådan, så jeg vil gerne holde det klinisk, lidt rent her. Se. Faktisk en rødvinsflaske. Men det er ikke noget, man bruger i madlavning, fordi den kan ikke rigtig være på kanden. Hvis det var, så havde jeg sikkert givet en god knas til min æggekage, som et glas. Yes. Så skal jeg bare have. Ja, så. Hej hej. Bloggen.